Roskilde TV er taget ud til Langvad Å og Fugletårnet. Det er tæt på Boserup Skov. Og vi skal møde formanden for den kommende naturnationalpark Bistrup Skovene. Jan, tillykke med formandsposten for naturnationalpark Bistrup Skovene. Hvad er det for en opgave, du har foran dig? Ja, det er jo først og fremmest en spændende opgave, synes jeg. En satsning fra Folketinget, fra regeringen igennem lang tid om en hjælp til en biodiversitet, der er nødlidende i Danmark, har jo ført til en beslutning om at lave 15 naturnationalparker i Danmark. Og en af dem, det er så Bistrup Skovene. Og man kan sige, at loven har nu, der har jo været meget debat. Altså, og det har jeg så fulgt fra sidelinjen og i kraft af min post i Nationalpark Skjoldungernes Land. Men nu er der så, om jeg så må sige, trukket en streg i sandet. Man har givet rammerne for, hvad nationalparken skal. Og for Bistrup Skovenes vedkommende, der er det, at vi skal have græsne dyr. Det skal vi have i cirka halvdelen af det areal, at Bistrup Skovene udgør, altså det vil sige 500 hektar. Og det er de 500 hektar, der er naturnationalparken. Så den har med andre ord til formål at skabe en mere lysåben skov, at skabe noget afgræsning og derved prøve at sikre, at et større antal arter kan trives i skoven. Og til det er jeg så heldig at have fået udpeget en bestyrelse. Det er en stor bestyrelse. Jeg skal i alt have 26 med i bestyrelsen, og så mig som formand. Så vi bliver en bestyrelse på 27, som har til formål at rådgive Naturstyrelsen, som har ansvaret for Naturnationalparken. Så vi skal rådgive om, hvor vi mener, at hegnet skal gå, hvad det er for dyr, der skal sættes bag hegn. Og jeg skal jo ikke foregribe, om jeg så må sige, diskussionerne, vi skal have. Men jeg er jo i hvert fald selv meget optaget af det, hvad skal vi sige, vildtets frie bevægelighed. Og det er så ikke det, man sætter under hegn, men det er altså det hjortevild, som vi har i Bistrup Skovene. Og det kan jo, hvis man går meget ind for det, så løfter jeg her med en fli i hvert fald af min egen holdning, så ser jeg det for helt overvejende sandsynligt, at det bliver et lavt hegn, og det bliver kreaturer, der kommer til at gå bag de hegn og kommer til at græse. Men fordi der er et stort men, og det var også det, diskussionen viste forud for, hvad skal vi sige, at man nu har trukket denne streg i sandet, at der er jo store friluftsinteresser. Vi har ikke ret meget offentlig skov på Midtsjælland, og det vil sige, at i offentlig skov har vi jo nogle særlige adgangsregler, både for så vidt angår de gående, som kan komme der hele døgnet og gå, hvor de vil, men så har vi også et meget stort brug af ridende, af mountainbike, orienteringsløber osv. osv. Og hvordan vi, om jeg så må sige, får skabt de nødvendige muligheder for det hele, men samtidig sikre det, som vi er sat i verden for, nemlig at sikre, at 500 hektar det skal afgræsses med kreaturer bag. Det bliver udfordringen. Og altså, jeg forventer, at vi inden for en periode, en ramme på 1,5 til 2 år, skal komme med vores forslag til Naturstyrelsen om, hvordan og hvorledes det her skal se ud. Men vi har det første møde den 24. juni, og jeg glæder mig meget til at møde min nye bestyrelse. Og Jan, det der med at forene de forskellige interesser, altså naturen på den ene side, og så friluftslivet på den anden side, det har du jo livslang erfaring med. Ja, det må man sige. Altså, mine næsten 30 år i Friluftsrådet, hvor der var op mod 90 forskellige organisationer, og man kan på samme måde sige, at arbejdet i de 8 år i Nationalpark Skjoldungernes Land, var jo også langt hen ad vejen. Hvordan finder vi kompromiserne, hvordan finder vi mulighederne for så mange som muligt på den plads, vi nu har fået, om jeg så må sige, til rådighed i vores lille land. Så ja, jeg håber, jeg kan bruge og trække på de mange års erfaringer. Men nogle af de bekymringer, der har været fremme i debatten, det er jo det der med de vilde dyr, og altså, at der har været nogle historier om dyr, der har været døende, eller der er nogen, der kalder det vandrygt. Ja, det er rigtigt.
fordi naturen måske har været for meget overladt til sig selv. Ja. Men hvordan, hvordan stiller du dig til den kritik? Jamen altså, jeg har det i princippet ret afslappet, fordi jeg ved efter gode samtaler med skovridderen, at de dyr, som kommer under hegn i Bistrupskovene, de vil følge den lov, vi har om, om dyrs velfærd. Og det vil sige, at de vil have tilsyn, de vil have, leje, hvor de kan være, hvor der er tørt og så videre. Så vandrygt er i den sammenhæng faktisk ikke et ord, der kommer til at optræde, hvad skal vi sige, i min ordbog. Altså det kommer ikke til at ske. Og samtidig så mener jeg også, at skulle der være et dyr, der får det mindre godt, så bliver det taget ud, og så bliver det sat i pleje, eller hvis det er gået helt galt, så bliver det selvfølgelig aflivet, men så skal det ikke være et udtryk for vandrygt, som følger, at de ikke får nok at spise, osv., så skal det være, fordi det er blevet sygt af en eller anden grund. Ikke? Så det vil jeg sige, det vil jeg ikke forvente, at vi kommer til at opleve i Bistrupskoven. Det vil jeg ikke. Og så er der jo hundelufter, som også synes, at de har ret til at have en del af skoven. Ja. Men der er vi jo så heldige, så Bistrupskovene jo har lagt et område ud direkte til hundeskov, hvor man i modsætning til den gældende regel for resten af arealet jo faktisk må have sin hund fri i hundeskoven. Det må man jo så ikke i øvrigt i Danmark på det her tidspunkt i sommerhalvåret overhovedet. Der er kun en undtagelse på strandene i vinterhalvåret, hvor du må have dem fri ved fod. Men når du går med en hund i en statsskov, skal den jo også være i snor. Men distriktet eller enheden har allerede lagt et område ud i den nordlige ende til hundeskov. Og der er jo ikke nogen, der kommer til at forhindre hunden, ejeren, i at gå i nationalparken. Men så skal man selvfølgelig være stærkt opmærksom på, at man kan møde nogle af de her kreaturer. Der skal man jo vide, hvordan ens hund reagerer. Og det kan selvfølgelig, og det har ført til andre steder i landet nogle uheldige situationer. Men det er absolut min holdning, og det tror jeg, vi kan komme med til at påvirke distriktet, at der, hvor nationalparkens 500 hektar måske kommer til at give nogle indskrænkninger, så eller kommer til at få folk måske til at vise en tilbageholdenhed, så håber jeg meget, uden for de 500 hektar, at der er jo andre 500 hektar, som ikke skal være under hegn, at der vil der i høj grad også blive skabt de muligheder, som gør, at folk kan dyrke deres fritidsinteresser derude og friluftsinteresser. Og hvad med biodiversiteten? Altså, hvad vil det betyde på længere sigt at få en naturnationalpark? Altså, jeg synes, at vi skal være helt fuldstændig ærlige. Nu står vi ved den her pragtfuld nylagte å, som forbinder Kattingsø og Roskilde Fjord, den nye Langvad Å. Altså, når man sætter noget i gang, så er der måske nogen, der har en meget, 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 meget lille tålmodighed, og helst ser, at resultaterne de viser sig med det samme. Men naturen skal jo have lov at tilpasse sig nye vilkår. I Bistrupskovene er der kommer til at gå kreaturer på de 500 hektar. De har allerede nogle små afgræssede arealer, hvor man kan se, at skoven i den grad er præget af den afgræsning. Bøgetræerne ser lidt mærkelige ud, så længe at køerne kan få fat i dem. Og når de er nået op over græsningstrykket, ja, så begynder de at udvikle sig til et bøgetræ. Men bidet i træerne gør måske, at det kommer til at udvikle sig anderledes. Der kommer måske en revne i barken, som lige pludselig kan blive hvad skal vi sige, et sted, hvor flagermusen kan være, eller insekterne kan være. Måske bliver der noget rød, som insekterne kan lægge æg i osv. Men det er alt sammen noget, der tager tid. Og det samme kan man sige om åløbet her. Lige nu kan vi jo godt se, at det ikke er så længe siden entreprenørerne har arbejdet med deres store gravemaskiner osv. Kanterne står klar, de står bare og så fremdeles. Og jeg får i virkeligheden fantastisk meget lyst til at sige, at, og vi kan måske tage et billede af det bagefter, men hvis man kigger over på den brink, som er herovre på min venstre side, det må blive billedets højre side, så kan man se, at der er et lerlag. Det er jo afsat fra istiden. Det er 10.000 år siden. Oven på det lerlag, der ligger der så et muldlag. Det muldlag er måske i gennemsnit omkring 50 cm tykt. Det muldlag, det er jo et produkt af forrådnelse af blade og plantedele og andet. Det har med andre ord taget, nu skal jeg være lidt skarp på hovedregningen her, men de 50 cm, de er kommet siden isen forsvandt. Isen forsvandt for 10.000 år siden. Det vil med andre ord sige, at for hver 1.000 år, så er der aflagt 5 cm muld
eller blevet til 5 cm muld. Det vil sige, at på 100 år, der vil det med andre ord være 5 mm. På 10 år vil det være 0,5 mm, og på 1 år vil det være 0,05 mm, der bliver ødelagt. Bare for at sætte tidsperspektivet ind i denne her sammenhæng. Det tager tid, altså når vi ved sådan noget, og derfor anser jeg så måske et meget langt svar på de spørgsmål. Men så får jeg også lyst til at sige, vi har jo ikke haft naturnationalparker før i Danmark, så jeg anser det jo også for at være et stort eksperiment. Og så må vi jo se, hvordan tingene udvikler sig, men først og fremmest, husk nu at give tid. Jan, hvordan er det at sidde her ved åen, sådan en forårsdag eller sommerdag er det jo faktisk? Ja, det er fantastisk. Altså, vandet flyder stille, lærken synger, solsorten synger i baggrunden, og en gang imellem klimter nattergalen og kærsangeren inde i bassinerne. Det er fantastisk, og jeg synes, at sidde her og være vidne til, at vi giver noget tilbage til naturen, det synes jeg er fantastisk. Roskilde Omegns Løsfiskerklub, som jo laver småfisk op på golfbanen, altså smolt, som det hedder, som bliver sat ud, når de er sådan en 3-4 måneder gamle. Jeg ved, at de har produceret 20.000 i år, og nogle af dem er sat i forbindelse med de vandløb, der fører ned til åen, i håbet om, at det, åen er jo også sådan lidt populært kaldet Ørredens hovedvej fra fjorden herop. Og det er jo klart, at så kan man jo skynde lidt på naturen ved at fodre nogle af bækkene og åløbet med nogle fisk, som man har opdrættet. Men der skal vi jo så bare huske på, at de fisk er jo så æg og sæd, som er taget fra fisk, man har fisket i vandløbet. Så det er ikke noget, der kommer udefra. Det er faktisk bare, at man påskynder og accelererer udviklingen noget mere. Og det kan vi jo også sige, at det er det måske også. Altså, ingen ved jo, hvordan det her landskab ville have set ud om 1000 år, hvordan det reelt så ud for 1000 år siden. Men man har valgt her at lave et åløb efter alle kunstens regler. Og når du spørger til stenene, så er det jo rigtigt, at de sten, de skaber jo, når vandet løber igennem, læ på bagsiden på strømmen. Og det vil sige, at der kan fiskeyngen stå, og der kan fiskene stå, når de hviler sig, når de går opstrøms. Og samtidig er der nede, det så vi jo, da den blev lavet, der er jo smidt utrolige mængder af sten og grus, som kan bruges i forbindelse med gydningen, ned i åløbet. Og samtidig, som sige, og så har man slynget åløbet, og man har skabt brinker, og nogle steder er brinkerne lavet sådan meget stejle, så jeg tror, at en hed drøm kunne være, at man på et tidspunkt fik ynglen isfugl her. At den simpelthen gravede sig ind i brinken, som den jo gør, sådan 60 cm rør har redden derinde. Men den lever jo af fisk. Så hænger tingene jo lige pludselig sammen, og så må man sige, så går noget af fiskeynglen jo til, og hundestejler og lignende. Men sådan er naturen jo også. Men nu er skrænterne der er jo meget bare nu. Skal der være noget mere bevoksning, før en isfuglene de vil slå sig ned? Nej, det tror jeg sådan set ikke. Altså, det er de sådan set ligeglade med, for de går ind, om jeg så må sige, på den bare klint. Men altså, man kan jo se, altså det er jo forrygende, ikke? Altså, det er jo godt et halvt år siden, at vandet blev sluppet fri fra Katting Sø i åen. Og allerede nu kan man jo se, hvordan vegetationen er på vej ned af skrænterne, ikke? Af åskrænterne der. Altså, jeg tror, om et år, altså et år efter det her, altså til næste forår, så tror jeg, at rigtig mange spor af den menneskelige aktivitet i forbindelse med konstruktionen, den er væk. Altså, så ser det helt anderledes ud. Er det en udvikling, du glæder dig til at følge? Ja, bestemt. Ja, jeg har faktisk valgt med min interesse for fuglene, at jeg laver tællinger på 10 punkter langs med åen, som jeg satte i værk efter åen var oprettet. Så ind om vinteren, tidlig forår og sen forår, så jeg kommer selv til at følge det og sende det ind til Ornitologisk Forenings punkttællingsprogram. Det er en minkfælde, og det er sådan en flydefælde, hvor der er mulighed for, at minken kan gå ind. Minken er jo et lille mårdyr, og så vil nogen jo straks spørge, hvorfor skal den nu fanges? Altså nu giver vi det helt frit til naturen osv. Så er det sådan, at vi jo har en betegnelse, som hedder invasiv dyr. Altså et dyr, der ikke oprindeligt hører til i den danske fauna, og som er bragt hertil af den ene eller den anden årsag. Og for minkens vedkommende, der er det jo pels,
og pelsdyrfarme, hvor undslupne mink har etableret sig. For minken er oprindelig fra Nordamerika. Den er i mårfamilien, og i Danmark der har vi brud, hermelin, iller, skovmår, husmår og odderen, som de danske medlemmer af mårfamilien. Og så kommer ilderen, og som invasiv art, så går den ind og giver sig ligesom plads. Så der er rigeligt med mårdyr i forvejen? Fuldstændig, og vi har jo andre, der også vil have fiskene. Så man har en beslutning både i Danmark og i EU om at bekæmpe invasive arter. Og minken er en af dem, og en anden, det er jo for eksempel mårhunden. Og den der fælde, den fungerer så på den måde, at skulle der gå et dyr i, så er der en sms-sender, som giver besked til den ansvarlige, og som så kan komme ud og aflive dyret relativt hurtigt efter det er fanget. Så det sker så humant, som det kan lade sig gøre. Jan, hvordan var det, da du i samarbejde med Roskilde Kommune fik det her fugletårn til Roskilde Golfklub? Ja, det er jo en drøm, der er gået i opfyldelse. Det må jeg sige. Vi har et forbilledligt samarbejde med kommunen om, hvad vi laver i golfklubben, og mange rigtig gode og konstruktive snakker. Og en eller anden dag er vi ude og gå en tur, og så siger jeg til en af medarbejderne, altså en drøm, det kunne virkelig være at få et fugletårn hernede. Både så vi kan kigge ud over bassinerne, og i forbindelse med den nye å, som var under anlæg. Og så sagde den søde medarbejder Nora, jamen jeg tror, vi har et fugletårn liggende op på materialpladsen, der er taget ned et andet sted i kommunen. Det undersøger jeg lige. Og så ringede hun tilbage og sagde, jeg har nogle folk nede at kigge på det. Det kan vi godt bruge, og det kan vi godt arbejde videre med. Og så gik vi i gang. Vi stod for at fælde en masse træer her og planere lidt, og kommunen satte så tårnet op og kom med det, og så havde vi en fælles indvielse en gang i efteråret. Og så vil jeg godt fortælle, at så, når nu man har mulighed ved sådan en indvielse, først kom borgmesteren Thomas Breddam og sagde noget, og så var det så min tur til at sige noget, og så skal jeg ikke holde hele min tale, men bare sige, som jeg sagde til Thomas, det er jo fantastisk, når en drøm går i opfyldelse. Men når en drøm går i opfyldelse, så skal man jo have nye drømme. Og borgmesteren sagde jo straks, nej, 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 hvad nu? Ja, men den næste drøm er jo, hvis vi kunne få en sti. Fordi lige nu, der går man fra den høje parkeringsplads på Boserupvej ved Boserup Skov, så går man ned, og så går man tilbage. Og vi mennesker, vi er sådan mest indrettet til, at vi vil gerne se noget nyt. Så hvis man på en eller anden måde kunne få skabt en sti, som fortsatte over til Rørmosen, og blev forbundet til det spang, som er inde i Rørmosen. Og så kunne man få en rundtur og gå tilbage af Sorte Sti og komme tilbage til sin bil på parkeringspladsen. Og det har vi så både snakket med kommunen om, vi har snakket med Naturstyrelsen om det, som jo har ansvaret for Rørmosen, og vi har snakket med Nationalparken om det. Og alle tre er positivt stemt over for det. Så rent faktisk arbejder man nu konstruktivt på, at denne her sti den kan blive anlagt, og vi kan få en rundtur gennem Rørmosen, og stadig bevare en kerne i Rørmosen, hvor blandt andet dovvildtet har fred og ro. Så ja. Og Jan, hvordan er det så gået med fuglelivet, efter at fugletårnet er kommet? Jeg tror, fuglelivet er fuldstændig upåvirket. Fuglene vender sig jo fantastisk hurtigt til, hvor mennesker går og hvor mennesker er. Specielt, hvis de er på den samme plet, så tager de knap notits af det, fordi fugletårnet er jo placeret, så man kan jo ikke komme ind i bassinerne eller ud i bassinerne. Det er ret besværligt. Så det har hjulpet i virkeligheden, det er jo, at vi har et bedre overblik. Og det har der også nærmest med det samme givet nogle flere arter til vores meget store artsliste for golfbanen. Jeg var herude ganske kort tid efter, vi har fået det sat af, og så blandt andet to bjergvipstjerter, som løb hernede i åen. En sølvhejer, som var nede i bassinerne. Det havde vi ikke haft før, så det var sådan set to nye arter for klubben, og det er jo, eller arealet, ikke for klubben. Det er jo sjovt. Og du fortalte, at du har også set en flagspætte, som... Ja, der kom en flagspætte, som sad her, da jeg ankom, inden vi skulle mødes, og som sad og hakkede i tårnet. Og det kan da godt være, at den har fundet nogle insekter i nogle af revnerne. Det er jo det, den er på vej, eller det, den søger efter på nuværende tidspunkt. Så der bliver gjort brug af tårnet? Det gør der, og den måske sjoveste historie om, hvordan der bliver gjort brug af tårnet, mennesker og flagspætte, det er faktisk, at da vi har sat det op, beværkede vi så nogle små, små sorte ekskrementer. Og så kunne vi jo regne ud, at det var flagermus. Så oppe under taget,
hvor de kan søge i ly ind i nogle, altså i nogle huller mellem brædderne. Der bor faktisk dværgflagermus. Og da vi var her i efteråret, der talte vi om det der sjove skilt, jagt og fiskeri er forbudt. Ja. Og på det tidspunkt, der var tagrørene jo ikke så høje, som de er nu. Hvad er det for nogle fugle, som godt kan lide tagrørene? Der er nogen, der er meget tilpasset. Altså vi har jo, hvis vi starter måske lidt efter størrelse, kan man sige. Inden I kom, så jeg lige fiskehejren komme og slå ned i tagrørene, hvor den jo går på jagt inden efter fisk og frø og salamander osv. Men så er der jo en, der er helt særligt tilpasset, og det er den, der hedder rørdrum. Rørdrum er også sådan en hejrefugl, der har en dragt, som er brunlig som de gamle rør i rørskoven. Og den har vi faktisk haft i bassinerne her i de sidste 5-6 år, hvor den yngler her. Og den er meget karakteristisk. Det er meget sjældent, man får den at se. Men den stemme, den lyder som hvis man tager en rødvinsflaske og puster i. Det lyder i retning af siger hannen, når han sidder og pauker. Og da den kom hertil, var det sådan et ofte stillet spørgsmål i golfklubben. Hvad er det for noget, der er nede i bassinerne? Og så har vi jo fået forklaret, og nu tror jeg stort set, at alle golfmedlemmer i Roskilde Golfklub, de ved, hvad en rørdrum den siger. Men så er der også mindre fugle, altså skægmejsen har vi haft som yngler, og har ynglet her. Så er der rørsangeren, det siger sig selv, at den bygger faktisk sin rede imellem nogle tagrør. Det gør kærsangeren også, det gør sivsangeren også, som vi også har herude. De tjener sig nogle gange som formål for en helt anden fugl, nemlig gøen. Gøen benytter sig meget ofte af at lægge sit enlige æg i en af de tre fugles reder. Så derfor har vi gø her hele foråret og sommeren. Og der er jo den der spændende historie om gøen, at den har sådan en særlig overfølsomhed i de første 3-4 dage, efter den er klækket af ægget, at den kan ikke tåle, der noget omkring den. Og så bevæger den sig, så skubber den andre æg eller unger fra værtsfuglene ud af reden, og de drukner selvfølgelig. Og så er den der alene, og så bliver den fodret af rørsangen, kærsangen, lativsangen og forældrene, og bliver jo 3-4 gange så store som dem. Så den sidder jo helt op på toppen af reden, og de sidder tit på ryggen af den, når de fodrer den. Så det er det mest fantastiske eksempel, vi har på en snyltefugl, fordi den finder reden, hannen finder måske reden, hunden finder måske reden, altså gøen, så lægger de ægget, og så er de ikke mere med afkommet at gøre. Men hvor gode er de små sangere så til at reproducere sig selv, når der så er sådan en gø, der lige skubber en masse unger ud? For det første har vi jo flere par. Vi har et par kæresanger, to par sivsanger, måske to eller tre par rørsanger. Det må jeg sige, det tal er jo konstant. Gøen er også konstante, så der er en anden balance i det. Så der er nogle af redderne, der ikke bliver lagt æg i, som de ikke finder gøende. Og hvad med nattergalen? Har den slået sig ned her i området i år? Ja, vi har i år, regner vi med, 5 syngende nattergalhanner, så må ikke også der er trukket en hund til, når de er ude, altså når de synger deres kraftige sang. Vi har jo i forbindelse med opførelsen af fugletårnet sagde, at vi måtte fælde nogle træer, og der har vi jo så valgt at skære stammer og grene og lægge dem i et meget stort, kan vi kalde det, insekthotel, et meget naturligt insekthotel. Og der har vi til vores store glæde i år konstateret, at nattergalen har siddet herinde og sunget, men nu sidder den måske 50 meter længere væk. Så der er en her, og så er der yderligere 4 fordelt rundt på banen, som jo er fantastisk i de 5-6 uger, de synger. Og hvad er det for nogle træer, de særlig godt kan lide? At de er mest til buske. Sidder gerne der en 1,5-2 meter over. Og der er jo den der fantastiske historie, at nattergalen, og for så vidt også rørsangeren, sivsangeren og kærsangeren, de er ikke sådan en spændende fjerdragt. Men til gengæld er deres sang både kraftig, og så gør de det i forhold til de fleste andre fugle, at de synger om natten. Og det vil sige, at der er ikke behov for at se deres fjerdragt, men der er derimod behov for at høre deres sang. Og da der ikke er så mange andre sanger på det tidspunkt, så går deres sang ret tydeligt igennem. Og det er også derfor, tror jeg, at nattergalen har denne her helt særlige kultstatus. Fordi det er en kraftig sang,
og så er det en af de få sanger, som synger om natten. Og så kan man så sige, synger den kun om natten? Nej, nej, den synger faktisk også hele dagen, men der drukner sangen tit i andre fuglesang og måske lidt mere vind, som der er i dagtimerne. Og nattergalen er jo også svær at få øje på, fordi den er sky, ikke, i forhold til mennesker. Jo, og så har den det der med, når nu du spurgte før, altså den har det med at sidde inde i busken. Solsorten kender vi jo hjemme fra haven, og vi kan også høre, der er en solsort, der synger her. Men solsorten kan godt lide at sætte sig op på en sangpost. Det gider nattergalen ikke. Den sidder inde i rørene. Det må være en fantastisk selvtillid omkring den der kraftige sang, at den behøver ikke sidde oppe. Og derfor ser vi den sjældent. Vi kan fornemme, at der sidder der en inde i den her busk, men den er brun, den er rødbrun, og den er fantastisk svær at få øje på. Lige før, der kunne du høre en stilit. Ja. Og hvordan er den nemmere at få øje på end mange af de andre? Ja, fordi den har det med også at sætte sig i toppen og synge i toppen af et lille træ, som for eksempel piletræet her, hvor den sad før. Men samtidig så er den jo fantastisk farvestrålende. Den er gul, og den er rød, og den er sort, og den er brun, og det er sådan nogle bånd. Og den er så farvestrålende, så den mange steder i Sydeuropa bliver holdt som burfugl. I kraft dels af sin dejlige lille sang, men også i kraft af sine smukke farver. Noget, som jo selvfølgelig ikke er tilladt overhovedet, og derfor formentlig heller ikke sker i Danmark. Vi må ikke holde danske, vildt levende fugle i fangenskab. Men hvorfor skulle man også det, når man kan gå tur her og nyde fuglesangen? Ja. Og før der kunne du også høre en kærsanger. Ja. Hvad kendetegner den sang? Kærsangeren er en imitator, altså den efterligner andre fuglesange. Stæren er måske et af de kendte eksempler på en imitator, men kærsangeren er en helt fantastisk imitator, som tager meget notits af de omgivelser, den er i. Så når den kommer her til Danmark fra trækket, det er en af de sidst ankomne, den kommer omkring den 15. og 20. maj, så har den måske været en måneds tid om at komme herop. Og der har den mange af de afrikanske stemmer med i sin sang. Meget ofte kan man lægge mærke til det i starten af sangen, men når den så har været her og hørt nattergal, stilits, vibe og andet, så tager den det med ind i sit repertoire i stedet for, inden den så trækker tilbage i august måned. Jan, du har jo et godt tip til, hvis man nu går tur, og man diskuterer, hvad er det for en fugl, vi kan høre, så er der en app, der kan hjælpe os. Ja, det er rigtigt. Det er noget, der har været arbejdet med fantastisk længe, men det er som om, at Cornell University for USA, de har ligesom brudt koden, for det har været rigtig svært. For noget af det, der er rigtig svært, når man står med sin telefon og skal optage, det er, at der er jo mange fugle, der måske synger. Og det har de tilsyneladende evnet at finde frem til her. Så man skal gå ind og downloade den app, som hedder Merlin eller Merlin Bird ID. Og så skal man downloade den for Skandinavien. Og så har man, når man så åbner den, og den lytter, så viser den fint, hvad det er for fugle, den har registreret. Og hvis fuglen siger noget, så er der oven i købet et gult bånd hen over stemmen. Så kan man måske lære det. Og så tænker jeg på, kan man slet ikke lære noget? Nu sidder der faktisk en fugl her bag ved os. Den sang en lille bitte smule før. Og det er guldspurven. Og det er, som jeg gerne plejer at sige, det er den, der sidder og kalder der. Det er den letteste. Fordi den tæller til 7? Den tæller til 7, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Der er nogen, der kun tæller til 6. Nej, der er nogen, der tæller til 8. Der er nemlig en bornholmsk guldspurv. Sådan var det i starten. Men der sidder faktisk en over ved broen ved åen, der også tæller til 8. Så i stedet for at sige til sidst, så siger den. Men altså, det er da noget af det letteste at kende, altså vil jeg sige. Så man kan jo måske udvikle med et par stemmer om året, men jeg siger gerne, det er meget svært. Og mit held har været, at jeg begyndte på den her interesse, der var en dreng. Så det er bare kommet ind på den måde.